Ja, velkommen hit til Kneleparken, downtown København, hvor de danske knæbedrenge skal op mod de bøssefisene fra Bulgaria. Og hvad skal man sige om de bulgarske kusseklowns, Øyvind Knælsakker? Nå, de fisser og kusser som oftest rundt på banen, og så en sjældent gang, så får de fistet den bolden i kassen. Det skal nu bare ikke ske her i Kneleparken i aften. Vi krydser vores snæbel for de danske knælekammerater. Og bøsseprinser og fisseknægt. Ja. Held og lykke. Ja, da er vi i gang, Øyvind. Hvad sker? Ja, Faxe Jensen til Faxe Olsen Kunde. Åh, kombinerer smukt med Jon Faxe Knæppesen. Ja, Faxe Jensen, Faxe Olsen Kunde og Jon Faxe Knæppesen kender hinanden godt fra klubknæpperholdet, der også spiller med Rasmus Faxe Fisse og Paven Faxe Bokfisse. Ja, man kan godt se, at de har knæppet meget bold til sammen. Og så skider Fisse farfar. Nej, et skide fucked up fosser. Ja, det var pis mig i Fisse Mormors pis, når du fucking useless for den gamle Fisse farfar. Nå. Hvad sker her i knaldeparken nu? Nej, pis mig, den gamle knæppe kongens lorterøv. Det skal simpelthen ikke ske. Hvor var Faxe Knæppesen? Ja, i hvert fald ikke på sin rigtige plads. Den bulgarske knæppe, Mikkel, har verdens nemmeste opgave med at pisse fiste bolden i mål. Fuck off! Ja, nu må alle i dig hjemme bare knalde hinanden bare efter, for når knæppes drømmen om Brasil-VM i skideboller. Selv onkel fisseboller har det gjort det hele bedre. Helvede! Helvede! Okay, det sker foran. Ah, hvad sker så her? Nå, sker så her? Hvad sker der? Ja! Oj. Den knæppes rigtig godt, og var det ikke selveste Lars Faxe Bollesen, der har fisset det hele tiden? Ja, det var den gamle knaldemaskine, Lars Faxe Bollesen, der bullet lead i Danmarks drømme om Brasil. Så nej, det var show. Ja, det der var tip-top, fucking awesome Danish Dynamite på sit alle knæppes. Oj. Vi kan knalde. Vi kan bolle, vi står sammen, knæpp og golle. Nu er der altså skidefisse sindssyk stemning her i knaldeparken. Kom igen nu, knæppehold, vi skal bolle den til i land. Vi skal rødknalle de fucking bulgarske monkeys. Jamen for helvede, der blåste idiotkysten af det hele, og det endte 1-1 mellem de danske Bøsse Kings og knæppemajestætene fra Bulgarien. Ja, det var skuffende, men vi ønsker det danske bollehold held og lykke på vejen videre. Det gør vi, og overud her fra Knalleparken, og vi takker for, at du var med os, Øyvind Knælsakker.